Happy birthday to you. Happy birthday just for you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Hej Strandbo. Hej Mortensen, dejligt at være hjemme igen. Mortensen, jeg har sådan tænkt på, skulle vi ikke holde et ordentligt fest? Hvad? Ja, okay, det lyder dejligt. Men så skal vi have inviteret nogle gæster. Jeps, og mange. Og vi skal danse til noget fedt musik. Det skal vi. Jan har snakket om nogen, der hedder Rockband. Nå, så lad os prøve dem. Og hvis de er dårlige, så får Jan bare slag. Så hvad så med at vælge Sabro Kro? Det kan vi godt, for der kan man få billige værelser og rigtig god mad. Ja, de er sgu nok dyre. Så det gør vi, og datoen bliver den 20. april, for der er det billigt. Ej, det er altså ret spændende. Mad og drikke, gode venner og levende musik. Nemlig. Dejligt. Hvor er min kaffe? Jeg er også sulten nu. Mad! Heksen kom ind fra venstre. Ja, jeg kan vel ikke regne med, at du så sender invitationerne ud, Mortensen. Ja, det skal nok. Det var dygtigt. Vi glæder os. Hej. os. På gensyn den 20. april på Sabro Kro. Vi glæder os rigtig meget til at se jer alle sammen. Ja, det skal nok. Happy birthday to you. Happy birthday just for you.